Hvis vi lige så skal runde af med den største oplevelse. Hvad er det, der ligesom præger, når I nu ligger om aftenen og lukker øjnene? Hvad er det, I ser så? Jeg kan se, at I har haft en oplevelse. I har fået en lille ven med hjem. En ny deltager. Velkommen til TARP-ekspeditionen. Ja, godt. Men velkommen også af dig. Så vil jeg bare spørge jo, som næsten er... Man bør, hvor går det hen næste gang? Hvor skal TARP-ekspeditionen hen næste gang? Tostrup. God tur til Tostrup. Og tak fordi I kom. Det er pisse spændende. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Tak for det. Tak. Og så skal vi til næste afsnit af føljetongen Skøjtearven. Afsnittet i dag hedder Den Sorte Kansler. Nu strammer snittet. Nu strammer hun den. Action back, Pee-wee. Det er spændende nu. Lad I mærke til, at hun lige... Man ved næsten, hvad der skal ske, og man aner det alligevel ikke, men jeg gør. Hey! Okay, godt. Det var, hvad bukserne går til i dag. Så vi kigge med igen på onsdag, der bliver det rigtig godt. Der kommer Kim Botnia og Ingrid Lillebror i en forrygende trekant, hvor jeg alle sammen slikker kuponen, hedder, det bliver godt. Til sidst vil jeg lukke med en lille motto, og det er det her. Hvis din kæreste lyder som en sodastream-maskine, så skal måske skifte kulsyre på tronen eller et eller andet lort. Det var alt, hvad du havde i dag. Ha' det godt! Ciao!